denne udgave af Agri Tech Media skal med til Stor Frødag her på Stevns. Stor Frødag afholdes hvert femte år, og her der bliver den nyeste teknik til frøavlen vist og den nyeste viden delt. Hvis du ikke nåede forbi Stor Frødag 2024, ja, så giver Agri Tech Media der over to film et indblik i de nyeste maskiner og den nyeste viden. Her i afsnit 1, ja, der er der fokus på rækkesprøjtning. Der har på Agri Tech Media i de tidlige forår kørt en serie række omkring rækkesprøjtning i netop frøgræs, og på Stor Frødag, ja, der fortalte Bo Nyman og Birte Kærsgaard fra DLF om baggrunden og perspektiverne for frøgræs i rækkedyrkningsformen. Vi vender også den nyeste teknik til rækkedyrkning, for på Stor Frødag, ja, der var der Danmarks premiere på en helt ny rækkesprøjte samt opdateringer på eksisterende rækkesprøjte. I afsnit 2, ja, der dykker vi ned i afpustning af frøgræsmarker og nye maskiner til formålet. For også her var der Danmarks premiere blandt de mange maskiner på Stor Frødag. Men vi begynder i rækkedyrkningen, og det sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Velkommen til Agromec. Vi har over 550 udstillere, der breder sig over 38.000 kvadratmeter. I elsker at sparke dæk, og det har vi masser af. Men vi har også markredskaber, traktorer, høstmaskiner, kornhåndtering, staldmekanisering, energi, viden og service, entreprenører og vej og park. Du kan bruge din billet alle 4 dage, messen har åben. Køb den online og spar 20%. Hallerne er tomme, men lige om lidt. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Er vi færdige? Ja, det tror jeg. Vi går. Hvad er det egentlig, man kan opleve på Agromec? Du kan jo se det hele. Alt landmand kan bruge ude på marken, i stallen, på gården, det hele med. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Julie, du er jo en af drivkræfterne bag Stor Frødag. Ja. Hvad er Stor Frødag for en størrelse? Stor Frødag er et projekt, hvor det gælder om at samle alle de kræfter, der er med til at fremme den danske frøproduktion. Ja. Så det vil sige, at vi skal have samlet de landmænd, der dyrker frø, samt de specialister, der rådgiver, og selvfølgelig maskinforhandlerne, der leverer grejet til, at produktionen kan lykkes. Og det her, det er tredje gang, I holder Stor Frødag? Ja, det er det. Det bliver holdt hver femte år, og det er tredje gang, så nu er det en tradition, og vi forventer at holde det igen om 5 år. Hvordan kan det være, at det er en 5-års frekvens, det kører med? Jeg tror, det er fordi, det er så stort et arrangement, at der skal være lidt tid imellem, og man skal få nogle gode idéer, og der er ingen grund til at køre det samme arrangement år efter år, så udvander man sig selv. Og det er også derfor, vi har valgt at lægge årets Store Frødag om efteråret i stedet for i forsommeren, for at få en ny vinkel på frøavl. Hvad sker der her til Store Frødag? I år der viser vi afpudsning, de forskellige typer af afpudsninger i forskellige frøgræsser og frøgræsarter. Vi har rækkesprøjtning og forskellige rækkeafstand. Vi har spotsprøjtning, vi har kurvesprøjtning. Og så har vi selvfølgelig snakket om tørring af frø, og så har vi speakers corner, hvor eksperter fortæller om forskellige spændende emner derinde. Har du en idé om, hvor mange mennesker, der besøger Stor Frødag? Jamen, i år der skyder vi på, at det er små 900, der besøger os. Ja. Så det er fedt. Og hvordan vi kan forvente, at Stor Frødag vender tilbage om 5 år? Ja, vi forventer helt klart, at Stor Frødag vender tilbage om 5 år. Et af de helt store fokusområder her på Stor Frødag, ja, det er rækkesprøjtning. Og det er lige præcis det, der er ved at ske her bagved. Det er Atlantis i Engerbras, det er Kuvert Agil, det er Martino Due i store mængde i forhold til afgrøden. Ja, vi kan jo sige, at vi står her i vores rækkesprøjteforsøg, vi har lavet her på Gjorslev i anledning af Stor Frødag. Og i DLF tror vi på, at rækkesprøjtning det er kommet for at blive. Og rækkesprøjtning, hvad er det, det kan hjælpe
frøavleren med. Jamen, vi ser efterhånden resistens over for de græsukrudtsmidler, vi tidligere kunne anvende. Vi ser, at der bliver færre og færre græsmidler, vi får lov til at bruge i vores frømarker, og i det hele taget får lov til at bruge den resistens, som vi begynder at se i forskellige ukrudtsarter. Det kunne være italiensk rejgræs, agerrevehale, enårig rapgræs over for husarer. Hvis vi ellers kan få etableret afgrøden, jamen så kan vi lave en bekæmpelse imellem afgrøderækkerne med rækkesprøjten. Det begynder ikke med at købe en rækkesprøjte. Det begynder lang tid før med såmaskinen, at man får indstillet sin såmaskine rigtigt med den rigtige rækkeafstand. Der er set masser af eksempler på, folk køber en splitter ny såmaskine til over 1 million, og så passer rækkeafstanden ikke fra starten af. Så det er sådan det gamle såbræt fra Nordstenen, det skal findes frem igen. Det skal bare være i orden. Så skal man have tænkt igennem, hvordan man starter og stopper, og sine hjørner og forpløjninger ved mærkelgrav, hvordan man sår det. Tit så er det en kæmpe fordel af ham, der sår det. Det er også ham, der rækkesprøjter, fordi så ved han, hvordan der har været kørt. Så det er nogle af de parametre, der skal være i orden til at starte med. Og så er det rækkeafstanden. Skal man rækkesprøjte, så er det minimum 30 cm, for at der er plads til, at man kan gøre noget. Og vi vil faktisk gerne 36-37,5 cm. Det fungerer faktisk rigtig fint også. Og vi har set i engopgræs plantetyper, hvor vi faktisk har høstet det højeste udbytte i 23. Det er, hvor vi var i førsteårsmarker, hvor vi har været helt op på 37,5 cm. Så det kan godt lade sig gøre også. Det er ikke sikkert, det er sådan hver år. Men så anden år, også som vi hørte Birte Bol sagde nu her, at en frømark, der skal helst være luft imellem rækkerne, når de bliver ældre, så de kan udvikle frøene ordentligt. Altså er man op på 37 cm i frøet, så skal man jo ikke så kornet på hver anden række, så der er 37, så vil det koste for meget i udlægget. Så sår man typisk to rækker med korn, og så en række med frø. Og dem, der sår på de her 30 og 34 cm rækkeafstand, der høster de næsten alle sammen fuld udbytte i byg også. Og nogle gange høster de bedre der, hvor der er dobbelt rækkeafstand, end hvor de sår tæt. Og så kan man sige, så har vi også de her marker, vi gerne vil have til at ligge nogle flere år, som jo miljømæssigt er en stor gevinst, nu taler alle grønt, men det er også positivt for landmandens pengepung, at vi kan lade en mark ligge i flere år, og det er både rejgræs og strandsvingelig og også engopgræs, at vi får ryddet op i det der spildfrø, der kommer mellem rækkerne, og på den måde forynger marken, og så kan høste et godt udbytte fortsat. Dernæst er det jo også ærgerligt at have brugt 1 til 2 år på at gøre afgrøden fuldstændig ren, og så pløjer man den op, fordi man skal så en ny. Så på den måde er der mange fordele ved det her. Det kan nogle ting. Vi er ikke helt i mål endnu. Engopgræs, det hvor der udløber på, der er lidt større udfordringer. Og hvad er det for nogle miler, vi skal bruge for at skade afgrøden mindst muligt? At som Bo var inde på, jamen det er en ubrudt række, vi snakker om. Lige så snart der er huller i rækken, jamen så er der mulighed for, at der kommer ukrudt op. Og når vi rækkesprøjter, så vil vi gerne være helt fri for at bruge ukrudtsmidler hen over engopgræsset. Og derfor så er det engopgræsset, der skal bortkonkurrere ukrudtet i rækken. I mellem rækken, der har vi rækkesprøjten til at hjælpe os. Har vi noget etableret græsukrudt? Det kan være i førsteårsmarken, eller det kan være i udlægsåret. Jamen, så kan vi rydde op med Roundup. Det Roundup, vi har anvendt her, og det er blevet anvendt for en måned siden på det her tidspunkt her, nu midt i september måned. Så det var midt i august, vi kørte med Roundup. Og i det her tilfælde, så vi kan se, at engopgræsset står fint, men vi kan se, at her har vi en lille plet,
hvor der ikke står noget engrapgræs. Og hvad står der så? Ja, der står noget tokimblad. Det er ikke så galt. Det er meget værre med det der indårige rapgræs. Lige så snart vi har afgrøden, så er der ikke noget. Og det indårige rapgræs, det kunne være væselhal, det kunne være spildfrøplanter fra engrapgræsset. Det kan I se, det er blevet sprøjtet væk med Roundup for en måned siden. Roundup'en, hvis vi bruger Roundup'en, så skal den bruges hurtigt efter høst, for afgrøden tager lidt imod Roundup'en også, og det hæmmer afgrøden lidt. Det skal den komme sig over, inden vi når vinteren. Inden vi går ud og behandler afgrøden med kemi, så skal vi jo lige have gjort den klar til at bo. Ja, og der er det vigtigt, at man får holdt afgrøden kort, og at man får pudset i nogle få dage, inden man kører ud og rækkesprøjte. Så at den er helt kort, det er så også vigtigt, at der ikke ligger materiale på jorden. Altså mere må der ikke være, at man pudser af. Men det, især de der marker, der ligger til anden år eller tredje år, hvis de bliver for høje, så lægger de sig ud, når man kører med traktoren. Og så er det, man har et problem med, eller kan få det med i hjulsporene med Roundup'en, at det kan skade afgrøden lidt. Så derfor er det vigtigt, at afgrøden er pudset kort, når man begynder at køre med de her miler, som tager fat. Og det at Roundup, det slår jo, altså det der rammer, det går også til. I det her forsøg, som sagt, vi brugte Roundup, og det var jo fordi, vi sagde, jamen det skal være noget, folk kan se her på Store Frødag. Og vi har kørt med tre forskellige afstande eller behandlede areal. I de første parceller og den parcel, vi står i her, der er afgrøden sået på 30 cm, og vi har sportsprøjtet med Roundup 10 cm og 20 cm er ubehandlet. Se længere ned i forsøget, så laver vi en større og større andel behandlet areal. Når vi kommer her, for eksempel, der er vi oppe og har behandlet halvdelen af arealet, og halvdelen af arealet er ubehandlet. Og det synes vi, at det er det, afgrøden kan tåle, og så stadigvæk høst fuld udbytte. I det her tilfælde med den her mark her. Det vil sige 15 cm række og 15 cm imellem rækkerne behandlet. Og det er det maksimalt, man kan gå op på? Vi kan gå ned og se hernede, hvor vi har behandlet 20 cm og 10 cm er ubehandlet. Og så er det, at det begynder at gøre ondt på afgrøden. Det kan vi for eksempel se her, hvor vi kan se, at der er taget nogle skud, fordi vi kun har ladt 10 cm stå her i midten, der ikke er behandlet, og 20 cm, der er behandlet med Roundup. Så går det simpelthen ud over? Der går det ud over udbyttet. Ja. Og der er det, skal man ind på de der, hvor man kun skærmer af på 10 cm, så er det udlægsmarker, altså lige efter dæksæden, inden de begynder at løbe ud. Ja. Der kan man komme ind, så man behandler så stort et areal som muligt. Man kunne jo også sige, i det her tilfælde, hvis der nu havde været en hel masse æselhæl, så kunne man forestille sig, at det måske var Atlantis, man puttede i rækkesprøjten. Jamen, engopgræsset kan godt tåle noget Atlantis. Så kunne man køre med de 20 cm, behandlet med Atlantis, en fladspredet dyse, så doseringen inden langs rækken blev mindst mulig, og mest højst dosering herinde i midten, hvor der ikke er noget afgrøde konkurrence. Det kunne for eksempel være en behandling i sådan en mark som den her, hvis problemet var væselhale. Altså engopgræs, vi skifter jo sorter, der kommer nye sorter, og det der med gammel støj fra fortiden, der får man jo bekæmpet rigtig meget af det ved at rækkesprøjte. Her der står der faktisk, fordi der er et hul i rækken, der står der faktisk en strandsvingeplant. Det kunne lige så godt have været en anden sort af engopgræs. Og der kan man sige, at alle dem, der har ville stå herude, dem har vi fået fjernet. Så de der afviger, de er meget nemmere at finde og hurtigere lige at løbe over med en håndvidt viber, og så lige få snuppet dem, så der er ryddet op.
Det sidste, som vi lige skal ned og se hernede, det er, at på rækkesprøjterne, der kører de jo med kemi imellem rækkerne, og så kan de køre med gødning hen over rækken. Og det synes vi faktisk, det har en gavnlig effekt på, i det her tilfælde, engopgræsset. I den her parcel her, der er der kørt 15 cm bortsprøjtet, 15 cm række, der ikke er behandlet. Men hen over rækken er der gødet med 25 kilo N per hektar. Og det kan virkelig ses, der booster man afgrøden, man hæmmer den måske en lille smule ud i kanten med sin Roundup, men så får moderplanten noget gødning til at starte ud på igen, og så er det jo bare at køre. Den vokser hurtigere fra det. Kan I se forskel på, om det er en disksprøjte eller en kasse i rækkesprøjterne? Jeg synes, det er svært herude i engopgræsset, og jeg vil sige, her har vi ikke den store effekt. Der, hvor disksprøjten specielt får sin fordel, det er jo med tuegræsser, som vil ligge ned i rækken. Altså, hvis tuegræsserne de kører ud, og bladene kommer ned og ligger her, så kan man jo sige, at disken den kører og maser bladene, så transporten tilbage i planten bliver undgået. Og i det tilfælde, der ser det ud som om disken den har en fordel. Man kan sige, det med kasserne, der er jo ingen tvivl om, at er det meget blæsvejr, så er der en fordel i kasserne. De er bedre dækket ind, så man kan køre længere tid i, hvor vinden den stiger. Men til gengæld så har skiverne jo det der med, at de knuser bladene, og det ikke løber tilbage. Og vi har for år tilbage har vi prøvet at køre i rødsvingel, der var på grund af, at det var en anden rækkeafstand, end det rækkesprøjten var på, så kørte vi lidt på skrå. Og da rødsvingen var faktisk løbet fuldstændig sammen, der kørte vi og sprøjte med Roundup. Og det viste sig, at Roundup'en den løb lige nøjagtigt dertil, hvor skiverne de har kørt. De løb ikke ind, og det var ligegyldigt, om det var på tværs af rækkerne, eller vi kørte lige med. Så det fortæller jo lidt om, at det kan stoppe den der mængde, der kunne finde på at løbe tilbage i planten, når de bliver knust. Så det er det, der er fordelen ved rulleskærerne. På Store Frødag 2024, der er der også maskinnyheder at finde, både når vi taler rækkesprøjter og når vi taler afpudser. Og efter en kort reklamepause, ja, så kommer du til at se nærmere på nogle af de her maskinnyheder. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Velkommen til Agromec. Vi har over 550 udstillere, der breder sig over 38.000 kvadratmeter. I elsker at sparke dæk, og det har vi masser af. Men vi har også markredskaber, traktorer, høstmaskiner, kornhåndtering, staldmekanisering, energi, viden og service, entreprenører og vej og park. Du kan bruge din billet alle 4 dage, messen har åben. Køb den online og spar 20%. Hallerne er tomme, men lige om lidt. Vi glæder os til at se jer alle sammen. Er vi færdige? Ja, det tror jeg. Vi går. Hvad er det egentlig, man kan opleve på Agromec? Du kan jo se det hele. Alt landmanden kan bruge ude på marken, i stallen, på gården, det hele med. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma.
Når vi taler rækkesprøjtning, ja, så har tyske Lemken, som købte hollandske Stateke for nogle år siden, altså de her røde renser og rækkesprøjter, ja, så har de altså været førende og kendt inden for rækkesprøjtning af højvidde afgrøder, som eksempelvis frøgræs. Og her på Stor Frødag 2024, ja, der kommer de med en opdateret version, fordi synes man måske de her kassesprøjte måske sådan lige til den vilde side, ja, så kan man faktisk få en disksprøjte nu fra Lemken eller Stateke, som Mertz her i Danmark de har udviklet. Lad os prøve at gå over og snakke med Tom og se, hvordan den sprøjte den er bygget op. Og en af de nye maskiner, der er her på Store Frødag, det er den her disksprøjte, Tom. Og den har du taget med fra Mertz. Ja, vi har udviklet en rækkesprøjte med disk, som et alternativ til vores kendte sprøjte med kasser, hvor vi kører på parallelogrammer. Vi har så lavet en rækkesprøjte her med disk, som vi kan sætte på vores kendte separate sideshift, hvor vi så kan sætte en disksprøjte på i stedet for. Så selve skiftrammen hen, det er nøjagtigt den samme, om det er til kassesprøjte eller til disksprøjte? Ja, og vi kan styre den med kamera, og vi kan lave det. Vi har også en let løsning, hvor der som kun kan tage 2,5 tons med færre stabilisatorhjul og sådan noget. Okay, ja. Og selve disksprøjten her har vi lavet med et legehus på med to lejer i, som har lidt bredde, og en stor disk på 480 mm, så vi får noget større afdækning i, for sprøjtevæsken ind i rækken. Ja. Vi har en sekskantet aksel, som fixerer lejet, sådan så vi ikke har lejet til at rende rundt på akslen, når det får et par år på banen, sådan så det gerne skulle holde i mange år. Ja. Så har vi for at få præcisionen har jeg valgt at sætte støttehjul på herude på siden. Vi har fire støttehjul på sideshift. Det gør, at vi får maskinen til at følge jorden. Det er vigtigt med den her type sprøjter, at de ikke går for dybt i jorden. Fordi hvis vi får dem for dybt i jorden, så er de svære at flytte sideværs. Vi får også noget problemer med vores dyssehøjde i forhold til vores sprøjtebillede. Så det er vigtigt, at vi får holdt dem øverligt. Og det skal vi have for øje, at det er jo ikke et parallelogram, som har en stor vandring. Det er en fjeder, som har en begrænset vandring, og derfor er det også vigtigt, at vi har en jævnt etableret mark. Faktisk har kunden her, som har købt den her disksprøjte, som er sat op til 30 cm rækkeafstand, købt en kassesprøjte til 50 cm til brug i hans ruer og hans spinat. Og hvor han meget enkelt kan afmontere sprøjtekasserne og faktisk sætte værktøjsholder på, så har han også en redrenser. Lad os lige gå over og se det, fordi det vil sige, at kunden her, han har simpelthen købt sættet, som står her, skifterrammen og disksprøjten, og så har han købt en ekstra ramme, han kan sætte på skifterrammen. Ja, det har han. Med kasser, ligesom vi har her. Lige nøjagtigt, den er sjovt nok så blå. Ja. Og så med justerbare kasser til 50 cm, ja. Så han har mulighed for at sprøjte afskærmet i roer og spinat. Stadigvæk med en rækkedyse, så han også kan lave en båndsprøjtning. Og udnytte sin præcision fra hans styreramme til at lave et meget smalt bånd over rækken, sådan så han kan bruge hans styrekemi kun over rækken og har et stort område, hvor han kan gøre noget andet. Faktisk kan han meget enkelt ved at afmontere tre bolde her, og så kan han sætte værktøjsholderen på, så er det en redrenser. Okay. Og så kan han bruge den rækkesprøjt, som er sat op til 50 cm, også som en redrenser i hans ruer og hans spinat. Så man kan faktisk få, man kan godt sige, at man kan få tre redskaber her, altså samme ramme, der kan køre kassesprøjtning, disksprøjtning og redrensning, hvis det vel mærker samme rækkeafstand. Ja, det er muligt. Det er muligt her, hvor vi styrer det hele på den samme slide. Og hvordan har markedet taget mod den her nye disksprøjte fra Mertz? Jeg synes, det har gået rigtig fint, og vi er ude og har igangsat de første nu her, og producerer hjemme på værkstedet de sidste i de dage her. Og jeg synes egentlig, at ud fra, at det er første gang, vi er i marken med dem, så synes jeg, vi er kommet rigtig godt i gang. Det er vigtigt, det vi har lært, det er vigtigt, at vi får det til at følge jorden, så vi kan flytte det sideværs. Det er styredisk, og de skal ikke gå for dybt, så styrer de altså for meget i sig selv. Når vi taler rækkesprøjter, Lars, så er der ret stor fokus og interesse på rækkesprøjter. Jo, altså man må sige, at året som helhed har jo gået hen og blevet et virkelig travlt år, hvor at mange har interesseret sig for rækkesprøjter, hvor vi startede året ude med at have solgt nogle få maskiner, så er vi jo nu ude at have mere end 10 maskiner ude at køre for nuværende.
Og vi er slet ikke færdige nu. Der kommer flere steder nu her den kommende periode. Så året som helhed har været fantastisk. Og det, ja, der har været travlt, kan man sige. Og der er allerede opdateringer på vej til diskrækkesprøjten? Der er opdateringer på vej og løbende opdateringer. Senest har vi opgraderet metallet til rustfri stål. Tidligere var det malet, men i og med, at man hele tiden har brug for at flytte rækkeafstand og efterspænde, så er der sidst ikke mere maling tilbage på sådan en bum her. Vi har også nogle gange flydende gødning i rækkerne, og det er aggressivt over for metallet, så hvis man gerne vil holde maskinen pæn i længden, så er et rustfrit stål rigtig godt for det. Ja. Derudover så har vi jo på det seneste, eller det seneste jo, sat et parallelogram i, fordi når man arbejder med en stiv ramme, som det her det er, så vil man på de brede maskiner jo kunne opleve, at terrænforskellen gør, at nogle diske når jorden, og andre går lidt for dybt. Så for at løse det problem, så har vi sat parallelogrammer i hver sektion, så vi nu har tre uafhængige sektioner, der arbejder frit og kan flyde. Det gør altså, at alle diske de bliver nede, hvor de skal være, og selvfølgelig holder tæt, hvad jo er vigtigt, og ikke så det driver ud til siden og skader afgrøden. En rigtig god løsning, og meget vigtig, især på de brede maskiner. Skal du i løs jord? Det kunne være, hvis du skal ud og sprøjte spinat, eller måske roer med maskinen, så vil diskene have en tilbøjelighed til måske at gå i en græsmåtte, bliver de stående, men de kan godt finde på at gå i. Og til det formål har vi altså sat et dybdehjul, det er ikke på maskinen her, men et dybdehjul, som man kan sætte eftermontere og tage på afhængig af behov, sådan så at disken får lige præcis den højde, den skal have, og ikke synker ned. Det var de vigtigste nye opdateringer, og så har vi jo selvfølgelig de ting, som vi nu hele tiden har arbejdet med, et utroligt godt kamerasystem, som også her er kombineret med GPS, så den både kan styre efter så linjer og kameraer, og nogle gange har vi kameraer begge sider, og vi må bare sige, at uden et godt styringssystem, så har du reelt ikke en ræksprøjt, så det er utroligt vigtigt, at du har noget, der virker. Og det gør det her kamerasystem. Vi er ret imponeret over, hvad vi får ud af det, og hvor godt det styrer i kombination med det sideskift og den korte afstand, vi har fra traktor og hen til dyse, som jo netop er med til at øge præcisionen. Ja, fordi maskinen her er både udstyret med kamera og GPS. Det kan også lade sig gøre. Ja. Altså, du kører selvfølgelig ikke med begge dele på én gang, så du har jo en switch, du skifter mellem de her to systemer. Så har du sårlinjerne, som i visse situationer kan være de mest præcise, eller i hvert fald dem, der er der. Fordi når der ingenting er at kigge efter, så bliver man nødt til at køre efter et sårspor. Men lige så snart der er rækker, så klarer kameraet fint opgaven. Og dermed forlader vi i første omgang Stor Frødag. Mens afsnit 1 omhandlede rækkesprøjtningen, koncentrerer vi os i afsnit 2 om afpustning og hører om tendenser, samt ser på nyeste maskiner til formålet. Hvis du ikke allerede har gjort det, så tryk på abonner eller subscribe-knappen her på YouTube-kanalen, når du slår klokken til. Ja, så kan du vælge at få en notifikation næste gang, der er nyt her på Agritech Medias YouTube-kanal. Og i nær fremtid, ja, der er det eksempelvis afsnit 2 her fra Stor Frødag. Men der er også flere film om netop rækkedyrkning i højvidde afgrøder som frøgræs her på Agritech Medias YouTube-kanal. Der ligger desuden en playliste her på kanalen om rækkedyrkning, hvor du kan få inspiration fra nogle af de danske frontløbere på området. Følg linket her og se meget mere.